Mange unge i Danmark bruger kommunikationsteknologi i deres hverdag. Vi skal nu ind og besøge Mathias Jørgensen, som er en helt almindelig teenager, der bruger meget kommunikationsteknologi i hans hverdag. Hej, mit navn er Mathias. Jeg er 15 år gammel, og da jeg var 13 år, fik jeg min første smartphone, og jeg har haft den på mig lige siden. Jeg går som regel i seng ved dydtiden, og når jeg går i seng, så ligger jeg bare på min mobil, computer og ser tv. Jeg bliver tit vækket om natten af min mobil, men det er jeg blevet vant til. Mine venners hverdag ligner meget min, så min hverdag er nok meget normal. De fleste unge i Danmark har tendens til at bruge deres teknologi på de forkerte tidspunkter. Og det har selvfølgelig sine egne konsekvenser med sig, som f.eks. søvnmangel. Der er mange symptomer for søvnmangel, og nogle af symptomerne kan simpelthen gå hen og være så alvorlige, at de kan medføre dødsfald. Der er et ukendt antal dødsfald, hvilket skyldes svækket immunforsvar, forhøjet blodtryk, stress, fedme eller hjerteproblemer, som følge af søvnmangel. Søvnmangel kan også påvirke din hverdag. Når du ikke får søvn nok, kan det både svække din præstation på arbejdspladsen og i skolen. Derfor er det meget vigtigt, at du får nok søvn i din hverdag, og specielt for de unge, der rigtig gerne vil have en god start på livet. Efter Mathias har fået bærbar smartphone, så ser vi ham meget mindre. Ja, og vi er lidt bekymrede for, han virker meget sådan sløv og træt af en ung, frisk dreng på 15 år at være. Ja, vi kan mærke det på hans skolepræstation. Han virker sløv, og han gider det ikke rigtigt. Og vi mistænker det meget for at kunne noget at gøre med den mindre søvn, han får. For måneder siden prøvede vi at finde en løsning på Mathias' søvnproblem. Og vi kom frem til at tage hans teknologi, såsom smartphone og bærbar, cirka en time inden han skulle sove. Ja, det har vi så gjort i noget tid nu, og det har generelt virket som om han er kommet i bedre humør og ikke været så træt. Og nu er det bare blevet en del af vores hverdag, så altså selvfølgelig var der protester i starten, men nu kan han se, at der ligesom er en markant forbedring. Så det er vi alle glade for. Jeg har arbejdet på min nuværende skole i 15 år, og jeg kan mærke en klar forskel hos mine elever med brug af teknologien i undervisningen. Jeg kan mærke stor forskel mellem mine 6. og 9. klasser, da mine 9. klasser er meget mere på deres mobiltelefoner i undervisningen, end hvad de burde være, hvilket også fjerner deres fokus fra min undervisning. Jeg frygter mine elevers fremtid med hensyn til undervisning og mobiler i undervisningen, da jeg meget tit godt kan høre dem bibe rundt omkring i timerne, hvilket nok må fjerne deres fokus, for det kan godt fjerne mit en gang imellem. Jeg har bemærket, at nogle af mine elever godt kan være lidt trætte og en gang imellem mindre deltagende, men jeg kunne forestille mig, at det har noget med indeklimaet at gøre, men en stor del af det er jeg sikker på, at har noget at gøre med, at de mangler søvn. Løsningen familien Jørgensen bruger er en rigtig let og simpel måde på at få en bedre nattesøvn. Jeg opfordrer jer kraftigt til at gøre det samme. Rigtig mange unge har det ligesom Mathias. Problemet med unge og kommunikationsteknologi bliver større og større. Det er derfor værd at tage familien Jørgensens idé til overvejelse.